biologiske midler indeholder bakterier. Er det ikke farligt? Biologiske midler kan være med til at give bedre skindkvalitet på kartofler. For eksempel hvis man bruger det, når man på lægger kartoflen, eller når man lægger kartoflerne på lager. Jamen hov, vil det sige, at vi kan komme til at spise bakterier? Ja, det vil det faktisk. Lige bortset fra, at man jo rent faktisk koger eller steger kartoflerne, før man spiser dem. Men i virkeligheden møder man mange gode bakterier på sin vej. Blandt andet spiser mange af os jo hver dag yoghurt, og her har vi mødt nogle gode bakterier. Det er præcis det samme, man møder, når man bruger biologiske midler på for eksempel kartofler.